så boys, og velkommen til hvad der forhåbentlig bliver den sidste video omkring Death Rattle Honda. Jeg føler, jeg er lidt for forelsket i det her dæk til, at jeg føler ikke, at jeg laver andre videoer lige nu end omkring det her dæk. Det dæk, som fokuserer meget på Death Rattle og selve identiteten i dækket, hvis du spørger mig, det er Meat Wagon. Et kort, der gør, at når det dør, så somner den minion med mindre angreb, end den her minion har, hvilket vil sige, at den somner en minion, der har 0 angreb. Det vil sige, at den altid somner Devilsaw, ægget, eller så somner den Validated Doomsayer, som så bagefter bliver til en 7-7. Og det er ligesom den store motor i dækket, udover at der også er en masse andre store Death Rattle minions, som Cairn, og der er Savannah Highman, og til allersidst så er der Nosoth, og der er også Bowman, som er ret cool, kæmpestor, fed minion, der helst ikke skal polymorphes, så kommer man meget hurtigt bagud. Men ja, det var sådan hovedmotoren i dækket, og det var det, der gjorde, jeg synes, det var sjovt. Jeg havde ikke spillet med Meat Wagon før, men jeg har faktisk taget både Meat Wagon og Validated Doomsayer ud, fordi dækket simpelthen var et auto-lose imod alle agro-dæk. I stedet så tog jeg Explosive Trap ind, som I nok så, men jeg har faktisk også taget Double Doomsayer ind i et agro Hunter deck. Ja, I så rigtigt. Men det er egentlig ikke et rigtigt agro deck, det er mere et midrange deck, hvilket gør, at jeg har sindssygt gode matchups imod control decks, især Priest, som der er rigtig mange af i metaen lige nu, fordi Jade Druid er blevet nerfed, så er der mange control priests. Og selvom Priest har rigtig mange removal tools, så er det bare ikke nok, når der bliver ved med at være Death Rattle, Death Rattle, Death Rattle. De kan ikke blive ved med at fjerne dem, for jeg har langt flere minions end de her removal tools. Meat Wagon er pisse fedt kort, men jeg kunne ikke spille det længere, selvom jeg måske godt kunne presse det ind i listen. Fordi at så er der eksempelvis et kort som Doomsayer nu, som jeg bliver nødt til at bruge imod aggro. Meat Wagon, han kan sådan set ramme kun Devilsaw eller Doomsayer. Men hvis nu jeg er foran og har boardet, og så han sommer en Doomsayer, så dræber jeg også mit eget board. Og det er bare rigtig nederen. Så den her jeg bliver nødt til at tage ud simpelthen. Og jeg skulle egentlig lige have lavet en rettelse her i dækket, kommer jeg lige til at se. Jeg skal nemlig lige have dræbt. Jeg skal ikke have dræbt noget. Eller jo, det skal jeg. Jeg skal have et eller andet, der er godt til at fjerne sticky minions. Jeg er faktisk godt fundet på at spille en snipe. Jeg skal have et eller andet. Deadly shot er rigtig godt. Måske en enkelt bue, faktisk. Det jeg har lært indtil videre af dækket, jeg har spillet, jeg tror faktisk, jeg har spillet en 20 kampe med det eller sådan noget, tabt 12-13 af dem, jeg har tabt flere, end jeg har vundet. Det er, at det er super godt, at jeg har fået de her Doomsayer og Explosive Trap, fordi det gør bare, at mine agro-matchups, når jeg spiller mod agro-decks, de er langt bedre. Hvis jeg trækker en Doomsayer, så har jeg rent faktisk chancen for at vinde de spil, før det tabte jeg bare. Så har jeg lært, at Priest er klart mit bedste matchup. Midrange Hunter har bare altid været en nemesis for Priest, fordi jeg har så mange sticky minions. Og så har jeg lært, at Mages er en klar akilleshæl. Mages med deres Fireballs og Frostbolts. Inden jeg sådan rigtig får mit midrange spil sat op, så kan de sådan set have burstet mig ned på en 2-6-7, især hvis de får en hurtig mana worm. Så Mages er jeg ikke så meget for. Min agro matches er blevet bedre, men jeg vil rigtig gerne møde control. Og når man tænker control, så tænker man måske, okay, warrior. Ofte sådan noget hardcore control med masser af armor, det er et godt matchup. Men det er det faktisk ikke, fordi der er mange af dem, der spiller den her whirlwind-effekt, hvor de bruger, hvad fanden er der nede af ham der, frothing berserker, der får en eller to angreb hver eneste gang, der er nogen, der tager skade. Det er virkelig træls. Det ser dog ikke ud til det her, det er sådan en variant, det her det er taunt-varianten. Og det var faktisk derfor, jeg lige skulle finde noget mere removal. Det var derfor, jeg satte en bue ind. Jeg har også dobbelt deadly shot. Og det er fordi, det er nogle sticky minions, som bare skal fjernes. Dem kan jeg ikke rigtig gøre så meget ved. Der trækker jeg et deadly shot. Fordi jeg har Doomsayers til at clear boardet ind i min tur 3. Og på tur 3 smider jeg altid Devilsaw Egg, eller jeg spiller Stitch Tracker, eller nogle af de andre 3-drops, jeg har. Jeg mener, jeg har 6-8 3-drops. Så min tur 3 er altid stærk, det der jeg sådan begynder mit spil, som I ser, jeg har endnu 3 drop her. Det er altid en stærk tur for mig. Og det er derfor, jeg spiller Doomsayer, det er for ligesom at rydde bordet, indtil jeg begynder på tur 3. Men tur 3 er sent at begynde, især imod agro. Og hvis de så har spillet en minion på tur 2 eller 3, som jeg skal fjerne, så har jeg et problem, fordi jeg har ikke engang bordet endnu. Det her, det går sådan set meget godt. Jeg er egentlig ikke så bange for Brawl her.
fordi selv hvis han brawler, så har jeg i hvert fald en 5-5'er plus en anden. Det værste der kunne ske var sådan set, at den her den overlevede brawl. Det ville være det værste scenarie. Så heller en af dem her overlever brawl, og så den der den bare popper en 5-5'er. Så bruger han hele turen på brawl, og jeg stadigvæk kan presse ham. What now? Så lad os håbe det går godt. Han har heldigvis ikke så meget mana endnu. Han sidder sikkert med en brawl, det er bare sådan et godt kort for Hunter. Eller Warrior. Han tager simpelthen ikke 5-3'eren. Okay, på den måde. Jeg glemmer en tydelig kort. Så spiller vi High Main. Mindst lige så irriterende minion. Især hvis man er Warrior. Og ikke har nogen Hex Polymorph effekt. Det er egentlig også en matchup, jeg nogle gange kan struggle lidt med. Det er de her Devolve Hex Shamans. Jeg har prøvet, hvor jeg har smadret ham fuldstændig på bordet. Har haft sådan 6 Death Rattle minions, og så Devolver han lige alle sammen. Det er noget lort, når det sker. Her eksempelvis, der vil jeg skulle slå mig igennem 2 gange med rigtig, rigtig meget skade. Det vil være rigtig træls, og derfor så skal jeg køre dobbelt Deadly Shot. For at komme forbi de her ting. Jeg tror jeg spiller ingenting. Jeg spiller ikke engang jeg spiller ingen minions her. Simpelthen fordi at jeg tror han sidder og holder på en brawl. Det gør han ikke. Det er så også godt være at han har en brawl, men han bare klar over at det ikke er nok. Her ville jeg så have ønsket at jeg spillede en minion mere. Men jeg trækker en deadly shot, hvilket er helt perfekt. Og det er derfor man bare skal køre to deadly shot, når man spiller sådan en deck her. Det skal man bare. Det er nemt at komme igennem de her kæmpe store taunts. Men det er også godt hvis man har nogle minions som bare skal fjernes, ellers så går de helt amok. Så første game gik meget godt. Glad for at jeg lige kunne vise jer hvordan det optimalt skal fungere. Det her var et control deck. Sådan en grindy taunt warrior deck. Og control decksene, dem skærer det her deck bare igennem. De har aldrig nok removal til at fjerne det hele. Det har jeg i hvert fald ikke prøvet endnu. Hvis man spiller det rigtigt, altså hvis man spiller mod dygtige spillere, så kan de helt sikkert godt gøre det, men min erfaring er i hvert fald, at for det meste, så kan de simpelthen ikke følge med. Charmen, jeg går ud fra, det er noget noget hurtigt, måske noget Murloc, så vi har et mulliganer for at få fat i den der, hvilket vi fik. Vi fik også en tracking, hvilket jeg vil bruge til at finde et trædrop. Så planen er Doomsayer tur 2, og så et trædrop ind i et eller andet. Måske jeg skulle have et 4-drop mere, jeg har egentlig ikke så mange 4-drops. Nu trækker jeg typisk et, men jeg har kun 4-4-drops. Hvilket egentlig ikke er sådan vanvittigt meget. Jeg har en virkelig god kurve nu, især hvis jeg kan finde et trædrop. Ja, og her har vi så lidt et problem. Hvis det er Murloc, så vil Explosive Trap være vanvittig god. Playdead er altid god. En mana for at trigger eller en death rattle. Eksempelvis hvis jeg får ham herned, så for en mana, så kan jeg lige trigger hans death rattle. Det er vanvittigt. Det her det er et legendary kort, som bare fungerer godt med det her deck. Og det er der, jeg ikke så godt kan lide tracking. Hvis nu man trækker kort, som alle sammen er gode lige i situationen. Fordi de to andre, de bliver discardet. De bliver ikke bare smidt i dækket igen. Og vi er ude efter et trædrop, hvilket ikke er her. Hvilket irriterer mig lidt. Men jeg tror vi går Explosive Trap, bare fordi at vi har ikke set hvad han spiller endnu. Det var faktisk lige før jeg hellere ville have han startede. Men hvis han spiller Murloc, så skal vi være rigtig glade for at vi trækker Explosive Trap. Det er ikke sikkert han gør. Han coiner et eller andet ud her. Han spiller Murloc, så derfor så er vi overlykkelige for, at at vi keepet Explosive Trap. Så på den måde er tracking rigtig, rigtig stærk, fordi man lige kan grave efter de kort, man nogle gange skal have. Og nu stopper vi hele hans anden tur. Hvilket er super lækkert. Vi har så desværre ikke noget trædrop,
Det var det, vi egentlig trackede efter. Men vi må så tage til takke med Explosive Trap, som også er rigtig god i det matchup her. Vi har selvfølgelig det her trædrop, men det skal trigger en death rattle. Det skal det ikke, men det synes jeg alligevel, at vi skal gemme. Han har ikke rigtig noget på bordet, så der er ingen grund til at spille Doomsayer endnu. Og hvor er det underligt at spille Doomsayer i et Hunter deck. Please see damage til alle. Okay, fair nok. Jeg har lyst til Doomsayer her. Men jeg har... Jo, jeg har Deathstalker og Rexxer næste tur. Jeg kan spille Rexxer næste tur. Må jeg ikke clear meget af hans board. Virkelig en weird kurve, jeg har lige nu. Han har kun én skade på bordet, jeg kan deny ham hele tur. Men jeg har alligevel lyst til, at han skal have noget på bordet, når jeg spiller Rexxer. Hvad mindre han evolver det her til at have mere HP, så er jeg virkelig på den. Jeg tror sgu, vi spiller en Doomsayer igen. Hov, jeg skulle have båret det der. Men det kommer ikke til at betyde så vanvittigt meget. Når først jeg vinder, så vinder jeg virkelig. Spørgsmålet er bare, om jeg kan holde mig i live til det. For oftest når jeg vinder, så har jeg sådan tre store minions på bordet. Og der kommer der en heks, hvilket er super lækkert. Fordi så kan vi spille Rexxer, og så får han faktisk noget ud af det. Og så har han brugt en heks, som altid er godt. Yay. Og vi ryger over 30 HP, hvilket er rigtig godt imod et Murloc-deck. Vi kan spille Frostmourne næste tur. Tror faktisk måske, vi kommer til at spille Bowman i stedet, i og med at han har brugt en heks, så der er ikke så stor chance for, at han har en heks. 5% chance for, at han har trukket en heks. Ja. Lidt mere. Det er helt sikkert sådan et evolve deck. Nu skal vi så passe på. Hvis han har en heks, så bliver vi vanvittigt punished her. Vi bliver også punished, hvis han har en devolve. Vi har ikke haft noget beast, der er død endnu, har vi det? Nej, vi har fandme ikke. Det er lidt noget lort. For så virker hans death rattle faktisk ikke. Åh, gud. Og så evolver han. Og her har Hunter så et problem. Og han devolvede, jeg tror han evolvede. Heldigvis tjekkede han ikke lige trappen først. Ellers hvis han havde evolvet hele sit board der, så ville jeg ikke rigtig have kunne gøre noget som Hunter. Fordi som Hunter skal man være foran, der skal man ikke være proaktiv og reagere på de ting der. Prøv at se om vi kan finde et 4 drop beast her. Så må den max koste 3. Det gør den også. Bum bum bum. Okay, vi er rimelig godt med nu, men man ved også bare, hvor hurtigt Charmin de ligesom kan flot et board igen, så der er ingenting derovre her overhovedet. Vi har trukket dobbelt Doomsayer og dobbelt Explosive Trap, det hjælper altså også en del i det her matchup. Rigtig godt kort i Evolve deck, det der. Deadly Shot. Jeg tror ikke, vi behøver Deadly Shot lige nu, gør vi det. Meget nice. De er så virkelig fede, de her zombies, man kan lave.
Han er overloadet for 2. Han tjekker stadigvæk ikke for trappen. Det er meget modigt af ham. Jeg kan også se, at vi spiller lidt lavere rank. Og han vælger så også at lade være med angreb. Spørgsmålet om vi lige skal taunt op her, så han i hvert fald ikke kan svinge. Jeg tror måske vi skal... Nej, vi spiller sgu bare ham her. Finder et eller andet brugbart. Som for eksempel den der. Cool. Det gik sgu meget godt. Men igen, double doomsayer, double explosive trap. Det er ligesom det, der skulle til for, at vi kunne holde os inde i et spil som det her. Så det er virkelig... Det er ikke et godt dæk overhovedet. Det er meget sjovt at spille, men det er ikke godt. Han har ikke spillet nogen Evolves endnu. Stakkels fyr. Og så venter vi lige med at bruge våbnet, til hvis vi skulle, hvis han devolver eller sådan et eller andet, eller kan fjerne mit board. Måske med, hvad er det, den hedder, den der volcano eller et eller andet. Ja, lige med nøjagtigt. Sikke vi læser spillet. Vi har faktisk ikke engang brug for at bruge den. Vi har stadigvæk 2 store minions på boardet. Vi gør det alligevel, bare for pres. Vi har stadigvæk en Nosoth. Okay. Spændende. Okay. Og hvis han så spiller hans nummer 2 Devolve nu, så kan vi heldigvis bare spille Nosoth, og så er vi sådan rimelig godt med igen. Evolve. Det er heldigt nok, du rammer en taunt, men det er ikke nok, my friend. It is not enough. Det er syg nok minion. Some beast. Det kan godt være, det ikke er specielt godt dækket, men det er sandme sjovt at spille. Okay, tredje game, så er vi jo nærmest på vej mod en win streak. Men som I kan se, jeg kan ikke nævne det nok gange. Jeg trak dobbelt Doomsayer, jeg trak dobbelt Explosive Trap, og selv det kunne vi have tabt med, hvis bare han havde haft en Evolve på det rigtige tidspunkt. Jeg tror, vi keeper Deadly Shot, bare hvis nu han skulle have sådan en 7-7 til 4 mana, som de nogle gange kører. Explosive Trap, nice. Hvis vi så lige trækker en Doomsayer også, så kører det bare. Nå. Ja, så det er sådan noget. Agro halløj, der var sgu en Doomsayer. Vi spiller ikke Doomsayer nu allerede. Vi kunne godt have grindet den ud, men det tror jeg ikke, vi har behov for. Og så alligevel. Nu har han alligevel 4 damage, hvis han også har en lightning bolt, så kan han faktisk fjerne den. Okay, og det gør han ikke. Fair nok. This beast will not be tamed. Har jeg mest brug for taunt, eller har jeg mest brug for en high main, som jeg kan spille på tur 5, hvis jeg coiner den? Den er bare virkelig svag mod Hex. Det tør jeg ikke. Det tør jeg ikke gøre, I mean. Jeg tror heller bare, vi skal have noget taunt op.
Og det er sådan et rigtig standard Evolve deck, som vi kender det. Lad os håbe, at vi kan vi kan få et kort, som det der Death Knight kort, der laver 3 skade til alle minions. Det kunne virkelig være godt her. Åh gud, hvis han også har en Evolve her. Det har han ikke. Please 3 damage til alle minions. It is not. Spørgsmålet er, om vi tør at spille Army of the Dead. Skal vi prøve den? Udmærket Army of the Dead. 5 kort og ud af 4 af dem ramte vi en minion. Ikke dårligt. Damn. Army of the Dead, so much fun. Og hvad så evolver du så nu her? Jade Lightning alligevel. Ingen heks. Nej, jeg har ikke haft noget beast, der har været bedre. Har jeg det? Åh, jeg har selvfølgelig ham. Hvor er det lækkert. Åh, nu skal jeg passe på, at han ikke evolver dem her, der har mistet HP. Jeg har bare lyst til at spille en Explosive Trap, den kan smadre hele hans board, men mindre han evolver, så ser det sådan rimelig godt ud for ham. Så måske jeg skulle passe på med det. My shield for Argon. Jeg tror bare, vi prøver at fjerne nogle af dem alligevel, fordi hvis han skulle have en Evolve, jeg tror ikke, så ville han have brugt den, men hvis han trækker en Evolve her eksempelvis, så ville det være rigtig skidt for mig, og det gjorde han sgu. Eller nu så jeg ikke lige, om det var en, han havde, eller om det var en, han trak. Åh, poisonous. Virkelig træls. Shit. Wow. Og så hurtigt kan det gå, når man spiller Shaman. Åh, det gør han da i en forkert rækkefølge. Into the breach! I'm going to play stuff, but what stuff? Sådan der. Min explosive trap er godt nok dårlig her, men det er ligesom vilkårene. Hold kæft mand, den der Army of the Dead vi spillede var til gengæld bonkers. Er du sindssygt mand, nok god. Lightning Storm, nej, Lost Storm. Ja, Roller så også lige en spell damage, Totem. Udmærket. Og prøv at se vores HP nu, selvom vi har haft så god en tur, så kan man bare stadigvæk så nemt blive overvældet, og man overwhelmed, når man spiller imod de her decks. I hate it. Jeg skulle ikke have boet i dag, jeg skulle have spillet Explosive Trap. Det er vildt, jeg er på 12 HP, og jeg synes faktisk, jeg har haft den her matchen rimelig under kontrol. Det er bare hånd og problemer. Især når man ikke kan... gud. Whenever you summon a minion, deal 5 damage to your hero. Damn. Jamen sådan er det, når man spiller Evolve, så kan man også nogle gange være uheldig. Tusind tak fordi I kiggede med, det indskuer alligevel med en winstreak med det her meme deck. Jeg håber I har nyt serien, jeg synes det har været virkelig, virkelig sjovt. Vi ses i den næste video.